Hej igen. Hey. Tid til mere Zelda. Woohoo. Twilight Princess HD. Ja. Yeah. Vi har lige reddet ham der. Det er en ham, ikke? Jo. Jo, vi har lige reddet ham der fra aberne. Ja. Jeg skal lige læse det to gange. She's actually a pretty gal, that monkey. Men der står pretty nice gal. Okay. Pretty nice, ja. Yeah. Are you into monkeys, boy? Så. Oh, nej, nu skal der sladres. Please don't tell my dad. Var det overhovedet aberne, vi reddede den fra? Aben var der også fanget. Det var de der monstre der. Ja, monsterne. Det var monstrene der fanget. Vi reddede aben og drengen der. Og han fandt ud af, at aberne ikke var så slemme igen. Ja. Det var måske meget godt. You will be departing for Hyrule. Ja, vi er jo så langt væk fra Hyrule lige nu. Ja, det er vi. Så langt væk. You may even get to meet Princess Zelda. Right. Som om. Fordi hun er jo bare. Hun går rundt på gaden. Det gør hun da. Orden Ranch. Og så er der noget med, at du skal fange flere gider. Fordi. Er det, hvad de er? Ja, det er så dejligt. Nå, hey, Dinkle sidder og filosoferer over livet og tænker, ej, jeg kommer til at savne den her landsby. Jeg kommer til at savne de her gider. Ja. So many good times. Det gør vi da bare. Kør så Nuka, vi skal ud og... Nuka's song, ja. Good round up. Åh, lille Nuka. Oh no, the horse is following me. Okay then, let's get started. Oh nej, han... Okay then, let's get started. En rigtig sydstats. En redneck landsby her. Fuldstændig. Goden. Oh, ja. Det er så dejligt. Med alle de geer. Det er sådan, man siger det nede på Lolland, hvor jeg kommer fra. Geer? Der siger man ikke D'erne. Nej. De bløde D'er, de eksisterer ikke. Ej, så stoppede de bare. Kan I komme ind? Kør så. Små bitches. Se der, du skal passe på, at du ikke fanger den der over i hjørnet. Oh. Ej, nej. Åh, oh, den ready to fix it. Jeg synes, det er nemmere. Nå, jeg hørte det. Jeg synes, det er nemmere, det her goat herding, end i forhold til på Wii-versionen, jeg ved ikke, hvorfor. Det kan være, det fordi jeg var dårlig dengang. Ja. Jeg fik jo softlocket mig selv i den der... Den puzzle, eller puzzle kan man ikke kalde det. Nej, det er bare... Den mission der. Det er synd at sige. Fordi den indgav sig fast over hjørnet. Kom der. Ind. Ja, tak. Der var intet, jeg kunne gøre. Jeg tror, jeg prøvede sådan i hvert fald 5-6 minutter på at få den ud. Og tænkte, at det går ikke, det her. Det er heller ikke fair. Nej. Så må jeg lige, genstarte det. Come on, little goat. Come on. Press A to whoop. Whoop, whoop. Så er der én ged tilbage. Og han skal sikkert være... Ja, virkelig irriterende. Kom så. Whoop. Nå. Okay, han ved godt, hvem der er chef her. Whoop. Whoop. Whoop, whoop. Whoop, whoop. Så klarer vi det sgu. Skide godt. Nå, så skal du lige... Oh. Oh boy, but y'all can hurt. Ja. Skal du vel hoppe over hegnet igen? Ja, jeg skal bare bestå ikke snakke med ham igen. Ja. Okay, kom så. Lige yes. På, sådan. Skide godt. Så er det faktisk lige før, at vi kan komme ud af den der landsby der. Ja, er det skulle man i hvert fald mene. Det ligger, plottet op til i hvert fald. Øj, han er grim. Det er borgmesteren. Nej. Af landsbyen. Link bevæger sine læber, men der kommer ikke noget ud. Nej. Han
Han ligner, han er i konstant modvind. Link? Nej, ham borgmesteren. Nå. Måden, han kniber øjnene sammen på. Ja. Prøv at undgå at få insekter i øjnene og i munden. Sollys og... Ja. Han er bare sådan en type, der sidder inde det meste af dagen. Ja. Uh-oh. Oh, damn. Nej. Oh, snap. She's injured. Isn't she? Oh. You were pushing Nuka too hard again. Jamen, I'm always pushing Nuka too hard. Father! How can you be so easy on him? Hun vil være den eneste i landsbyen, der ikke har sådan en redneck-accent. Ja, hun skal have sådan britisk. You poor thing! Corona ser... Nej, Nuka ser også lidt scary ud, når du sådan bare ser hesten på siden, så er det bare sådan total... Ja, sådan er heste generelt, synes jeg. Ja. Oh, this won't do. Nej, jeg skal jo bruge den hest til at komme til Hyrule. Og så tager hun bare hesten, altså. Dårlig stil. Rigtig dårlig stil. Ja, min hest, ikke min hest. Og det er noget med... Ja. Wow, I go gallows. Oh no. Jeg kan nu her. Yes. Jeg skal nemlig holde knappen inde. Åh, det... Hvis man trykker, hvis bare trykker en gang, så bliver man nakket af kjorten. Nakket fuldstændig. Rullet rundt. Ja, stakkels lille kjort sådan bare sådan. Ja, ja, jeg skal nok gå tilbage selv. Too bad so, sagde jeg. Jeg bortfører lige en høne, det er helt... Jeg kan stadig huske første gang, jeg kom til at slå en høne for mange gange i Ocarina of Time. Det var i London Ranch, hvor der var en høne. Den hyggede jeg mig lidt med at slå lidt på. Ja. Så til sidst... Så fandt du ud af, det skulle du ikke. Det var en meget dårlig idé. Ja. Det var en rigtig dårlig idé. Sure thing. Jeg tror faktisk, da jeg spillede... Så kan det være, at han skrider. da jeg spillede første gang, der sagde jeg nej til det der. Du skal fandme ikke have mit svær. Hvad tænker du på? I hate it. It's scary. It's scary. Men det er svært, dude. Det er for nice. You have to promise. Do you pinky score? Jeg vil ikke sige, at jeg måske er den bedste person til at lære ham at ride, men... Nej. Nej, du skader bare hesten. Ja, ja. Du løber ind i rækværk. Ja, det. Ikke mindst. Så... Yes. Der er Ian. Skyd den. Nej. Det kan man ikke. Giv døden. Den vil Ian. Ja. Nå. Men jeg tror, det er det på i dag. Var det det? Ja. Var det virkelig det? Det er tiden går stærkt, når man har det sjovt. Simpelthen. Jamen Vi ses jo i morgen til mere, Twilight Princess. Hey. Vi glæder os. Hej.